Som mange af jer måske har opdaget, så er dagens absolutte hovedperson kommet ind ad døren, nemlig Arlette selv. Arlette, tusind tak, fordi du er kommet i aften. I morgentimerne, lørdag den 27. januar 1945, nåede russiske tropper fra den 26. armé frem til en lejr i den østlige udkant af den by, hvis tyske navn skulle blive symbolet på nazismens rejseregimente. Lejren, der gik under betegnelsen navnet Monowitz, eller Auschwitz 3, rummede på det tidspunkt ca. 600 fanger, der var blevet tilbage efter rømningen af lejrkomplekset, der var startet om natten mellem den 17. og 18. januar. Under voldsomme kampe nåede tropperne ved ca. 3-tiden om eftermiddagen 10 km længere mod nord, så om mod vest, til en meget større lejr, nemlig Birkenau, hvor de tilbageblevende ca. 5.800 fanger blev befriet. Og som sidste del af Auschwitz-universet nåede russiske tropper sig frem til samlager Auschwitz 1. Det var så om eftermiddagen. Der var der ca. 1.200 fanger i live. Jamen, jeg havde det held at møde Arlette første gang for cirka 20 år siden, og så været yderligere heldig med at have mødt hende adskillige gange siden, og oven i købet kan kalde hende en god veninde. Hun er et af de sejeste og stærkeste mennesker, jeg nogensinde har mødt, og hun er vidunderlig, og jeg kan ikke lade være med at tænke på, da jeg som lærer på Esbjerg Statsskole fik arrangeret, at hun kom og holdt foredrag. Jeg skulle introducere hende, så jeg stod op på talerstolen i aflagen og introducerede Arlette. Og da jeg så skulle vende mig om for at byde hende velkommen op på talerstolen, så kunne jeg ikke se hende. Og det, fordi hun stod lige bag ved mig. Hun er jo ikke den højeste blandt os. Så der kom så et latterbrøl nede fra aflagen, da hun sagde, ja, jamen, jeg står lige her. Og det var også den eneste gang, der blev ledet den dag. Ellers så var der en ufattelig tavshed og stilhed, og det var meget, meget tydeligt, at folk var meget berørte over det. Så jo, jeg har haft den glæde, at jeg kender Arlette nu i 20 år, og det har beriget mig rigtig meget, og jeg er stolt af at kunne kalde hende veninde. Langt de fleste af de overlevende var afsvækkede og syge, der ikke havde været i stand til at gå med i dødsmarchernes kolonner, eller det var fanger, der havde gemt sig for at undgå transporten mod lejre længere mod vest. En af dem, der ikke undgik de dræbende transporter fra Auschwitz, var den stærke, beundringsværdige kvinde, som vi hylder i aften. Samtidig med, at vi mindes de over 1 million menneskeliv, som fandt deres brutale afslutning i Auschwitz. Så da de åbne administration, så skal det foregå tre forskellige handlinger. Det var, at vi fik tatueret et nummer, som jeg stadigvæk har, 74.853, som man skulle genkende, hvis det var råbt op på tysk, men værre også på polsk, for det var så mange polakker, som efterhånden havde fået nogle arbejde som kapo, man kaldte chef for andre fang. Altså, hvorfor jeg kom på spor af Auschwitz, det er en meget, meget lang historie. Jeg skal forsøge at gøre den meget kort. Jeg var så heldig at vokse op på Als, og da vi fik fjernsyn i 58, der var der ikke andet, der var ved at se på en tysk fjernsyn. Og tysk fjernsyn viste faktisk temmelig meget omkring nazismen, og da jeg altid har været interesseret i historie, jamen så kastede jeg mig over det. Og så kom så anholdelsen af Eichmann og processen mod ham i 1961,
Og ganske få år efter, så gik det helt galt for mig, fordi så startede den store Auschwitz-proces i Frankfurt, hvor nogle af de værste forbrydere fra Auschwitz var på anklagebænken. Og siden da, der har jeg sådan set været fortabt i det emne, fortabt på den måde, at jeg har ikke kunne lade det ligge. Og jeg beskæftigede mig med det, altså, ja, det bliver så altså tæt på 50 år. Og jeg kan ikke lade det ligge, og jeg synes heller ikke, man skal lade det ligge, for jeg mener, at vi kan lære rigtig meget af det. Blandt andet mener jeg, at man kan lære en lille smule om at have respekt for sine medmennesker, at agte et hvert menneske som det, det er, og ikke behandle folk ud fra deres religion, eller ud fra deres seksuelle orientering, eller deres hudfarve, men at det handler for mig at se om respekt for sine medmennesker. Og det er det, jeg håber, at Auschwitz kan lære os. Og det er også en af grundene til, at jeg ikke kan, og heller ikke vil, slippe emnet, og stadigvæk beskæftiger mig med det, fordi jeg tror det har et formål. Og når man så samtidig også ser på, hvordan det er, hvordan for eksempel Arlette taler meget stærkt imod holocaustbenægterne. Det var jo sådan set det, dem, der fik hende til, i hvert fald en enkelt af dem, Le Pen, til at starte i 1990. Og jeg mener, at det er en af de opgaver, der ligger for os andre, det er hele tiden at bekæmpe tendenser til holocaustbenægtelse. Og det er desværre det er en meget, meget stor opgave, men jeg mener, at den er vigtig. Fordi i det øjeblik, at de får skabt sig et forum, så er det ligesom om, at de ulyksalige ofre bliver myrdet endnu en gang. Okay. Nej, Peter, du kan ikke kende mig. Så skal jeg. Hvad var det fantastisk? En af de ting, som jeg har lært ved at beskæftige mig med Auschwitz som emne, og det her jo som så gjort i næsten et halvt århundrede. Det er egentlig på mange måder en forpligtelse. Altså at jeg ved godt, det kan komme til at lyde meget, meget voldsomt, men jeg føler egentlig, at jeg er med til at give stemme til de ulyksalige ofre, som lejrens helvede krævede. Samtidig med det, så har jeg også ligesom på mig selv kunne mærke en anden form for, at det har givet mig en ydmyghed og en større forståelse for mine medmennesker, og en respekt for, at der skal være plads til os alle sammen. Det blev ikke godt. Det manglede noget. Hvad var det, der manglede? Jo, Thomas, det klipper du bare i. Men altså, jo, men det jeg mener, at jeg har lært af det, og det jeg har fået ud af det, og som jeg håber, jeg har taget til mig, det er en stor respekt for de mennesker, der omkom og led i det helvede Auschwitz var. Men det er også, hvad hedder det, altså en ydmyghed over for den opgave, at skulle formidle de ufattelige lidelser, fordi det er der næsten nogen af os, der kan. De eneste, der kan gøre det, det er dem, der selv har oplevet det. Jeg håber, at jeg kan bidrage på en eller anden måde til, at jeg skaber en større tolerance iblandt os alle sammen.